Hej. Hej, Nikolaj. Hej, Pau. Så skal vi spille noget Skygrid. Ja. Okay, Ui. hvordan gør man? Som du kan se, hvis du prøver at kigge ud over verden. Sådan er verden bygget op. Små blokke. Ej, det kribber som mine øjne, det der. Ja, det gør også vi. Hvis du kigger herude, sådan ser verden ud, faktisk. Den er ikke større end det der. Eller den er godt nok større, om den ser sådan der ud. Man er jo helt væk i den her verden, man kan jo... Meningen er, at du skal bare rende langt væk. What, der er en, der har bygget meget dernede? Nej, det er... What the heck, så fik jeg lige jump boost og alt muligt. Det her, det er butikken. Velkommen til Extreme Town. Fik du ikke også jump boost og alt muligt? Jo, jeg fik fandme det hele. Det gjorde jeg også. Ja, nu har... Der er en ender chest. Great. Nu vil vi smide den lort, den her vi ikke har brugt. Hvad har du brug for? Du må nok kun tage den der pumpkin pie med dig. Fordi, ja, vi gider helst ikke miste det. Gider vi? Nej, det gider jeg ikke. Jeg fandt ud af, men jeg holdt tilbage, skal vi se på, vi har ret i det. Fuck, jeg gider ikke. Nå. Jo, ved du, jeg har ret i det. Jeg kiggede her lidt tidligere. Der er noget, der hedder, hvad var det? Er det deroppe en bøf, eller hvad er det? Det er deroppe der. Ja. Det ligner noget pork. Nej, det er vel noget beef-agtigt noget. Nej, okay, det er en ulækker bøf, men... Ikke, det gider jeg ikke ned. Lad os se, virker det her? Nope. Pumpkin pie. Nope. Slash pumpkin pie. Ej, hvad er det henne? Det virkede. Pau. Ja, hvad sker der? TP til mig. TP. Overstreg. TP. Nej, vent. Lige. Du er bare til. Okay, lige om 2 sekunder. Okay. Gør klar, så klikker jeg og siger til, at du skal klikke. Jeg vil også komme ud af det fucking cowboy. Altså, jeg glæder mig bare. Bare lige snart jeg skal til. Har du den skrevet ned? Har jeg skrevet hvad for noget ned? Altså, jeg er klar på at skrive TP. Skriv nu. Jeg TP'er bare til dig. Mhm. Det, do you know? Det kan jeg ikke. Det bliver så skrive TPA. Nå, det skal jeg lige huske. TPA så. Whatever. Ups, jeg skrev det forkert. Der var et E foran. Goddammit, den 2 som jeg spiller på. 3 sekunder, så kommer jeg. Lynet hurtigt. Det er her, hvor du skal passe på, Pau. Nej, jeg er ude i det, og jeg kan jo ikke se. Jeg er fuldstændig kold, mand. Nej, man skal... Gør det sikkert for mig, jeg tør nemlig ikke at springe. Du kan bare mime lidt rundt omkring. Fuck. Nej. For fanden, Pau. Det gør jeg allerede. Det er fedt det hele, jeg står Jeg tænker bare til det, ikke også? Lige 2 sekunder. Jeg har fundet en... Ej, det er så... Yes, mate! Det er da bare kæmpe rit, Fuck mand. yes, mate! I'm happy now. Jeg fandt en kospawner. What? Jeg kan tage en hel... Du skal ikke svare på den endnu. Kids, hvad? Hvad for nogle kids var det, jeg kan tage? Kid. Okay. Cool. Kid, jeg kan tage Kid. Kid Basic. Så er det Kid Basic. Yes, jeg kan tage en hel masse kids. Det er jeg stolt af. Kid, Cool. Jeg skal bare lige have køerne væk. Jeg har fundet også en kospawner. Hammer. Ja, jeg skal bare lige tage min kids, ikke også? Kid Fisherman. Er der en måde, vi kan lave noget på herovre? Nej. What the? Ikke så meget jeg ved lige nu. Nå, nu må I bare leve med det her. Jeg har sat home her, så nu kan jeg hoppe ud og skaffe nogle materialer. Jeg ved, hvordan jeg kan claim ting. Hvordan?
Ja, du kan skrive skråstreg kit claim, og så får du en hel masse ting til at gøre det. Så hvis jeg skriver skråstreg kit claim, så får jeg en masse items. Ja, du kan også bare skrive skråstreg kit, så kan du se alt det, du kan få. Det lyder Så bare kan du godt. se alle kits, du kan tage, og jeg har taget dem alle. Giv mig. Yes! Fik det her stykke 3. Hvis jeg kan få noget mere 3, det er bare... Det bedste vil være, hvis man graver nedad, når man gør sådan her pav. Hvis du graver nedad, så er du sikker på, at du falder ned på næste blok, og ikke er sikker på, at du falder ud og dør ud af verden. Okay. Ender chest. Hvor er der en ender chest? Ender chest, den her over den der shop eller sådan, der var der. Okay, kan man ikke bare skrive skråstreg? Nej. Man kan ikke bare så skråstreg ind. Kom. Det er rigtigt, du kan også finde kister. Der er altid items til de kister. I hvad for nogle kister? Du kan finde kister, ligesom du kan finde blocks, og man kan også finde kister rundt omkring. Og TNT? Yep. Og det bedste ved det hele er, at hvis du finder sådan nogle kister der, ikke? Så er det tit, at der er så er det hver gang der er et item inde i kisterne. Der står jo, hvor hvad er. Hvor er shoppen? Kan du huske den der vej, vi løb ud af? Nu skal du bare løbe ud af igen. Nej, det er det, jeg aner ikke, hvor den var henne. Gud, du er håbløs. Men det er vel forståeligt. Jeg prøver bare alle veje. Gør du bare det. Jeg fik en diamond skull og en creeper egg. En spruce sapling. Og så en Jeg har spider. bare Fuck cookies. er det, jeg til? Sidst jeg tjekkede, der kan man ikke bruge dem der på noget som helst. Har du cookies? Nej! Ved du? Yep. Der var man en eller anden, der bygget et eller andet fucked up derude, og så bare gav mig dø. Okay. Ja, jeg har fundet det. Hvad har du fundet? Jeg har fundet det der sted, hvor endetesten var. Nu skal jeg så ud og se, om jeg kan skaffe noget mere materialer for det. Det er dårligt skræk, det er, at du dør. Fucking sindssygt hurtigt. Og det er det, der er problemer ved mig jo. Ja, det er, man dør hurtigt, men alligevel. Jeg er ikke særlig god til at holde mig i live i det her shit. Der var jeg sagt med lige ved at dø. Ja, det må jeg godt sige. Fuck, der var en lille lag. Den kiste er blevet taget, det er ikke godt. Det er ikke lige. Det er ikke lige den kiste, der taget. Well, jeg tager bare alt det med, jeg har. Jeg har et brød, en potato, / kartoffel og en gulerod. Okay, jeg ser mere bare til dig. Nej, det må jeg lige lade være med. Jamen, så hopper jeg bare ud et sted, og så... Nej. Ja, jeg overlevede. Ja, du må godt tippe til mig nu her lige om lidt. Så hvis vi kigger rundt omkring, hvis du prøver at kigge lige ud, kan du så se, at alt stregene bare kører over alt og ødelægger alt. Og laver trækken og alt det muligt og alt. Det er for... Hvad mener du? Hvis du kigger ud i verden, sådan lige ud, kan du så se alle de der sådan streger der over alt. Ja. Det er nogle gange bare træls, hvis du kigger på bestemt, hvis du kigger på en bestemt link dernede. Det er lige det der, må TP. Lige 2 sekunder, så går jeg tilbage til mit hus, nemlig der var jeg sat home. Og der har vi en ko-spawner, hvor vi kan bo i. Jeg vil gerne lige tilbage. Det her, det er fandme da. Hvad fuck? Det er 1000 år siden sidst, jeg har spillet på sådan noget her. Kører dejligt, lige nu de bare træt. Jeg ved, de falder ned hele tiden. Og det er bare træt. Du siger bare til. Yep. Du kan bare tippe til mig nu, for nu er jeg ved mit hus. Og bare 0 bagpå, og så hvad? Nå, jeg skal virkelig ud til TPA. Ja, fordi vi plejer at spille på privat, på singleplayer og sådan noget. Altså, der havde det bare TP jo. Så, du skal bare lige svare på den. Bare skrive skråstreg TPA, CC, PT. Du har ikke skrevet noget. Nå jo, det gjorde jeg jo før. Du skal lige gøre det igen, for det Nej, det kan jeg ikke. Det er derfor, du skal gøre det. Nå, nu kan jeg. Ja. Det er fordi, du lige skal vente lidt. Ja, jeg forstår godt. Jeg forstår. Shit. Jeg skrev i bukserne, der du kom. Må jeg dræbe den der ko, mand? Nej. Sagtens. Dræb dem. Må jeg dræbe dem? Yep. Dræb dem bare. Vi har ikke rigtig brug for dem. Vi har en spawner, der bare spawner dem for os.
Du får ikke lov at smutte Og væk. hvis man undrer sig over, hvorfor jeg siger, at jeg skid, det er noget mig og Pau, vi har. Ja. Det betyder bare, at vi fik Jeg chok. sked og dø i en brand. Ja, når jeg siger dø i en brand, det er fordi, jeg bliver sur og rage quit. Ja. Nej, Egentlig nej, opfinde diamanter. Ja, du kan finde alt, Pau. Prøv lige at kigge derovre, Pau. Hvad er det for en grim dinges, der er dernede? Den der sorte en derovre. Ja, er det en Den cave? Det er en cave spider. Men prøv at kigge over ved sådan den der mycelium, der er den der dirt ting med det lidt oppe på toppen. Kigger ned under den skråt ned. Der er en diamond over. Prøv det der kit. Hvad har vi af kit? Der står kit og så en hel masse. Ja. Jeg tør jo ikke at gå rundt. Bare tag det roligt. Jeg skal have en ovn, så jeg kan få noget mad. Jeg har ikke mere brød. Eller en kartoffel, eller min gulerod. Jeg kunne Hvorfor gå. spiser du så også det hele nu, så har vi ikke mere? Er du dum eller hvad? Vi har bøf. Ja. Men vi har ikke noget, vi kan brænde det i. Og ved du, prøv at tage på. Det var en dejlig sten. Nu er vi en kommet. Ja, det kan man jo. Og ja, vi har lidt mad endnu, Gunnar. Hvor er der flere kits, vi kunne tage? Der er mange. Har du taget alle dine kits? Ja, det ligger inde på chesten. Hvorfor tager du ikke med herud? Jeg har puttet min starter kit ind. Fuck, hvad fanden blev det der af? Okay, jeg henter bare alt mit shit, og så TP'er til dig. Yay. Jeg har en cobblestone. Hvad I'm not hungry. Ups, den er længere op, den er der igen. The Fishman. Ups, Fisherman. Forkert sted. What the fuck? Hvorfor får man en båd? Har de set verden? Vi kan ikke give os en båd. Altså, der er en bog i kittet. Jeg sagde en båd. Nå. Nej, jeg snakker så som en båd. I am the one. Oh my god. Yeah. Oh my god, der gravel. Tænk, det ikke engang falder ned i en hoved. Dønnen. Men hvad skal vi egentlig? Synes I derude, vi skal lave en single player? Det er lidt for tidligt at snakke om. Er det? Mhm. Om jeg er ny, okay, så ja. Ja, du er ny i faget. Det er jeg ikke helt, men jeg har haft lidt problemer med lortet, når jeg med at være YouTuber, så jeg har været gammel, men ikke rigtig. Men I kan prøve at skrive i kommentaren, hvad I vil prøve at have til at spille på et tidspunkt. Ja, jeg er god til alt. Nej, det er mig, der er god til alt. Ja, nu synes jeg lige, du tiger stille, ikke også? Det har jeg ikke rigtig lyst til. Kan du godt komme tilbage, for fanden? Jo, jeg kom bare til at kæmpe Kate Starter med. Det skal du ikke tage med. Kate Starter synes jeg ikke, fordi der har vi fucking jerngear, og det er staten shit. Okay, jeg tager alt mit shit med. Skråstreg. TP. Forkert, det var TP. TPA, NRB7. Det her, nej, NRB10, jeg vidste. Min lillebror, du forveksler tallet med min lillebrors tal. Ja. Pau, nu giver du mig alt, hvad du har. Nej, det gør du ikke. Fuck nej, det samler du på. Så giver jeg dig, gør jeg sådan her. Nej. Jeg har altså brug for 3. Du skal tage alt det her. Jeg har heller ikke plads til alt. Har du allerede? Det kan jeg ikke. Jo, det kan jeg godt. Du kan bare tage noget af alt det her. Hvad skal jeg så smide væk, jo? Smid lige de der stentools væk. Dem kan jeg tage på mig så. Stentools? Det er ikke rigtig noget værd. Det var brød. Nej, altså jeg skal kun have et af tingene. Nu har jeg ikke plads mere. Smid. Nej, jeg skal ikke. Jeg nødt til at have lidt med. Jeg render bare rundt med det her, jeg på mig nu. Jeg gider fandme ikke længere. Jeg har ikke en økse på mig endnu. Jeg får måske 2 økser eller sådan noget. Du får bare en økse.
Når du Ja. skal ud efter træ. Jeg skal ud og det skaffe, det, jeg har ud og skaffe nogle ressourcer. Ja, Jeg har i hvert fald træ. lege lidt med. Det har jeg brug for. Okay. Må jeg så godt få en økse? Nå, det har jeg fået. Økse. Det har jeg smidt til dig. Jeg fisker bare lidt, ikke også? Det gør det bare. Gud, det er rigtig vigtigt. Fuck. Nej, hvad? Gad ikke. Jeg går ind og dør. Fuck. Det er mig, der tager skade. Og jeg mener ikke engang for sjov, jeg tager virkelig skade. Nej, hvad laver du? Jeg faldt, det var fordi, der var en eller anden idiot, der fjernede længere tidligere herovre på verden. Så jeg bare faldt ned og tog mere meget skade, fordi jeg faldt dobbelt så langt. Det kan jeg ikke lide, når jeg gør. Jeg har også en boost, og hvis jeg finder en, så kan jeg skide ham ned. Efter hovedet for pige. Og så er jeg bare lige... Jeg har pil. Fuck. Så jeg bare lige ved det, så er jeg lidt mærkelig. Bitch. Ja, lidt. Du kan ikke engang... Det med... Power det der med, når han prøver noget nyt, så bliver han alt for overgiver. Ja, en ko. Som det der. Ha! Bitch. Vil du slås, ko? Er det det, du beder om? Power, du kan ikke engang vinde over en ko. Prøver du at skyde efter mig? Nej, jeg ved heller ikke, hvor du er. TP'er du? Det er lige om lidt. Eller måske ikke. Nok ikke. Jeg fandt noget mega nice, jeg gad af. En ko! Jeg fandt noget mega Han skal vist nice. lige have mit svær op i nummeren. Jeg har sagt, du ikke må give dem op i nummeren. Det gør ondt på dem. Jamen, den løber også rundt nu. Okay, nu kommer der en gang til. Ja, den døde. Så må jeg finde ud af, at jeg claimer øen på samme måde som... Kan man egentlig godt komme til neder i det her? Det tror jeg. Jeg tror ikke neder er ligesom det her, det håber jeg fandme ikke det her. Så skal vi da til neder, fordi der er jo... Vi skal bare lige finde 3 dias, og så skal vi finde flere. Så skal vi have en flere. Ja, bare lige, Pau. Det er nok. Bare lige. Der findes sådan nogle items, det kan fandme tage lang tid. Det kan tage længere tid, end det kan skaffe 3. Altså, jeg kan godt sige dig. Jeg har ingen problemer. Jeg sidder bare og flækker køer, der kommer. Og jeg synes, at kigge dreje rundt og mens man kigger op, det ripper mine øjne. Det var også min lille. Fuck, nu bliver jeg rundt. Fuck, hvordan fanden kommer jeg videre? Balme. I got them. Hvad så, ko? Vil du slås dernede? Hvad? Er det en ægop? I got them motherfucker beep. Jeg glæder mig. En ko, den skal have den her lineskald, så jeg hopper bare op. Måske det er en smule voldelig. Bitch. Vil du slås? Ja. Shit, der er en mand. Er der en mand? Nej. Fuck. Jeg synes bare, det lignede en mand, fordi jeg kiggede sådan et sted, og så kiggede jeg. Det er ondt. Kigger man i en kiste, så er der ikke engang noget der i. Jeg har fundet en kiste! Ja, det kiste er et område, hvor vi bor på, det er irriterende. Har blevet kigget efter den. Der var noget, der faldt ned der. En diamond! Skal vi begynde at samle på diamonds? Står du oppe i huset? Eller på badet? Ja. Ja. Så sender jeg lige en TPA. Yeah. Hvis jeg falder ned og dør nu på, så bliver jeg stor. Så lad være med at gå ud over kanten. Ja, en kiste, Nikolaj. Nej, jeg kan ikke åbne. Gud. Prøv lige vent. Har du ikke lige noget træ til mig?
Jeg kan heller ikke bygge her jo. Her kunne jeg. Vælg. Jeg tager derfra og dertil. Der er en god. Ja. Seriøst? Ja. Men man kan ikke gøre det så stort med det. Der er en af mine venner, der hele tiden ringer. Det er ret irriterende. Det er en ko-spawner, så er det sikkert derfor, der hele tiden spawner køer. Ja. Der er en af mine venner, der hele tiden ringer. Nej, min bøf! Min bøf! Men skal vi egentlig lave en toer af det her? Nikolaj han tæller. Ja, jeg er ved at finde ud af, hvor det er. Men skal vi lave en... Synes du egentlig, vi skal lave en toer? Fint. Video settings. Du skal bare dø. Den er ikke... Rolls, auto jump off. Done. Zone. En ko! Hvad? Du kan ikke klikke på noget. Jeg kan åbne din kiste. Jeg har ikke gjort noget selv. Er der ikke en metode, vi kan... Vi har brug for en til kiste. Ja, det har jeg nok regnet med. En ko. Au. Ja. Hvis vi... Det er... Hvad fuck sker der for det her? Jeg har så brug for en til kiste. Jeg har fundet ud af, det her det er ikke sådan rigtig lige, hvad man har lyst til. Hold kæft. Ej, der er en kiste! Pau, den kiste er tom! Der er allerede mennesker allerede rundt omkring og nakke det hele. Nå, den er tom, det er egentlig godt. Ja, så har vi vores egen kiste jo! Jeg kan ikke nå at nogen ødelægge den. Jeg mener fuldstændig ødelægge. Har du brug for hjælp til at komme over? Jeg kan bare give dig et lille dask. Pau, der er ingen bloks under den. Hvad fanden? Nu tager jeg lige straks. Ej, der er bare en af mine venner, der har spammet mig ind på Skype. Jeg skal op til dig hurtigt. Det er det fandme det. Og han stopper skam ikke, han skriver Kan bare M. Skriv til ham, ikke skrive med. Det er fandme der træt. Det er det, han er farveblind. Nej, han er ordblind. Kan du ikke bare stå stop? Det ved jeg ikke, om han ved, om han kan læse det. Kan du ikke bare lade mig komme op til dig, for nu er jeg fandme der ved at trække jer ned. Nå, vil du op til mig? Meget gerne faktisk. Jeg har lige svaret. Ja. Prøv at se, der er en diamonds! Ja, fedt. Du har altså ikke... Jeg er ikke særlig godt med liv tilbage. Nu kan jeg ikke åbne igen. Nu kan jeg. Det lyder... Nå, men Pau. Vil det her være ved at være inde eller noget? Okay, det kan godt være. Det skal have noget. Vi har... gud, yes, vi har masser af bøf. Jeg har mere bøf. Jeg har bøf, ja. Og ved du hvor jeg har alt det der lækre bøf fra? For alle de køer, der spawner. Ja. Nå, men... Ikke. Jeg skal være med til at afslutte. Kig på mig. Nå, jeg troede vi så og så gik i F5, og så kiggede vi så og så. Det kan vi godt gøre. Jeg kigger mod solen nu. Pau, okay. Kigger du også mod solen? Det fik jeg egentlig ikke. Solen, den er der. Ja, jeg kigger mod den. Det er morgenen. Pau, jeg kigger F5 mod solen. Nå, ja. Gør du det samme nu? Ja. Nå, men det var alt for i dag. Ja, farvel. Ses.